Best for Soil, kompost, praktisk information. Hej, jeg hedder Alfred Grant. Denne Best for Soil video giver en introduktion til den generelle definition af kompost og om de forskellige typer af kompost. Du kan også se, hvilke fordele der er ved at bruge kompost, og hvilke udfordringer du kan møde, når du bruger kompost. I slutningen af videoen vil du finde yderligere information om disse emner. Se gerne de andre bedst for soil videoer om kompost og andre emner om en sund jord. Komposteret organisk materiale, COM, er det produkt, der er resultatet af mikrobiel nedbrydning af organisk materiale under iltholdige forhold afhængig af komposteringsmetoden, størrelsen, behandlingens intensitet og inputmateriale, kan der produceres kompost af forskellig kvalitet. Termofil kompost er den mest almindelige type af kompost. Det kan blive produceret i forskellige skalaer. Alt fra små dynger med manuel vending til traktortrævet eller endda selvkørende industrielle metoder. Termofilkompost kan i forskellige dage nå temperaturer på 60 grader Celsius til 65 grader Celsius i hele dyngene. Disse temperaturer garanterer, at sygdomme og ukrudtsfrø dør eller bliver deaktiveret i komposten. Vermikompost eller ormekompost er den mest naturlige kompostproces. Det involverer regnorme, som lever oven på jorden, såsom Eicenia fetida. Det er vigtigt ikke at overstige 35 grader Celsius i denne proces, ellers vil regnormene dø. Vermikompost har den højeste diversitet af mikroorganismer og betragtes som en effektiv metode til at kontrollere nogle sygdomme, men det deaktiverer ikke ukrudtsfrø. Derfor anbefales det, at man i stor af produktion anvender en kombination af termofilkompost og vermikompost. Andre komposteringsmetoder, såsom fladekompostering eller staldkompostering, udføres også i praksis. Per definition udføres komposteringen altid under påvirkning af ilt, derfor er metoder, der bruger iltfrie forhold, ikke kompostering, men fermentering. På grund af intens jordbearbejdning og andre jordbehandlingsmetoder er indholdet af organisk materiale i vores jord faldet dramatisk inden for det sidste århundrede. Komposttilførsel kan øge jordens organiske indhold markant. faldende indhold af organisk materiale, hyppig jordbearbejdning, anvendelse af pesticider og mineralsk har resulteret i faldende niveauer af mikrobiel diversitet i jorden. Kompost er ikke kun en ressource for mikrobiel diversitet, men fungerer også som føde og levesteder for jordmikrober. Den langsigtede og konstante anvendelse af næringsstoffer såsom nitrogen, fosfor og kalium har resulteret i manglende frugtbarhed i jorden. Kompost indeholder ikke kun et par primære næringsstoffer, men også sporstoffer og mikroorganismer, som er i stand til at mobilisere næringsstofferne fra jorden. Biodiversitet er naturens vigtigste redskab i kampen mod bestemte arters dominans. Som landmand og producent kan du drage fordel af kompost for at bringe biodiversiteten tilbage i jorden og derved undertrykke jordborende sygdomme. Hvad er de største udfordringer for kompostproduktion og tilførsel? Kompost eller endda ressourcerne til at fremstille kompost er ikke altid tilgængelige. Dette problem omfatter også teknologien til produktion og udbringning af kompost. Afhængig af området skal forskellige lovkrav for produktion og brug af kompost tages i betragtning. Der er også en risiko for at bringe forurening, såsom affaldsrester eller tungmetaller ud i jorden med komposten. Hvis du ønsker at finde flere informationer om kompost, så kan du gå ind på Best for Soils hjemmeside, hvor du kan finde yderligere informationer.